Hvad så alle sammen? Jeg vil bare lige hurtigt informere jer, eller ikke i hvert fald hurtigt måske, jeg vil lige informere jer alle sammen. Fordi at der er mange, der har skrevet til mig, er du stoppet? Er du stoppet? Hvorfor kommer ikke nogen videoer i forhold til, hvad du gjorde før? For det første, altså jeg sidder og redigerer min 1 million pakåbning lige nu, og den kommer ud i morgen. Ja, når du ser den, så kommer den ud i morgen. Men det er bare fordi, at jeg sparer virkelig op til en ny computer, fordi at jeg synes også, lyden i mine videoer, fordi lyden det er faktisk noget af det vigtigste i ens videoer. At det er en god lyd. Og jeg synes, at min lyd i en video, den er ikke så god, som den har været, på grund af, at min computer ikke er så god med, at den begynder at larme. Og PlayStation larmer også lidt, men den kan jo bare flyttes, men det kan min computer ikke. Og det er den, der larmer mest. Også når, det ser jeg også, når jeg redigerer den, at det gør det. Og så sparer jeg også op til et GoPro, men jeg skal selvfølgelig også lige, jeg skal først have den her computer, fordi den er virkelig vigtig. Og når du får den, så kommer der i hvert fald flere videoer. Og så et GoPro, som jeg skal bruge til en 10k sub special. Som jeg siger, tusind tak, tusind tak for 10.000 subscribers. Det havde jeg aldrig regnet med, at jeg ville komme op på. Så der skal være en 10k sub special, og det skal jeg bruge et GoPro til. Og så skal jeg også have lavet en spørg quack, fordi det er et også efterspørgsel, og det vil jeg rigtig gerne. Jeg synes, det er virkelig sjovt. Så ja, der er nogle planer om en video, men det er bare fordi, at min lyd den ikke er så god, så jeg vil gerne have, at den bliver bedre. Men jeg tror, jeg vil prøve at fikse det lidt sådan, så den bliver bedre i forhold til, hvad den var før. Flytte rundt med nogle ting. Men det er i hvert fald derfor, jeg ikke lige har haft lysten til det sådan, fordi at jeg synes bare, at lyd, jeg synes ikke, den er så god, fordi jeg vil gerne have, at det bliver virkelig godt, det jeg lægger op til jer, fordi det fortjener jeg sgu. Og så hvis det ikke er det helt perfekte, hvis nu man kan høre lidt baggrundsstøj, det synes jeg bare er virkelig dårligt. Så når jeg får fikset det, så kommer der masser af videoer, så nok hver anden dag, som jeg gjorde på et tidspunkt. Men det var det, fordi I var i sommerferien, der havde jeg ikke andet at lave næsten, end at lægge videoer op. Nu har jeg virkelig sent fri efter den nye skolereform, i forhold til hvad jeg havde før også. Så det er sådan forholdsvis irriterende, men det går. Så er det også været efter, at IA har ødelagt det med... Undskyld, lige spist. At de har ødelagt det efter, med, at man ikke kan... Ja, lave wager og pink slips og sådan noget. Så det er lidt sværere. Men det finder vi skud af. Det tror jeg, jeg vil nok begynde på det at gøre alligevel med nogle wagers og sådan lidt. Det skal måske et eller andet med, man skal gøre et eller andet lort, hvis man taber eller sådan noget. Som, ligesom jeg har gjort med, men mod nogle andre YouTuber eller noget. Men det er i hvert fald det, jeg lige vil informere jer om, at det er derfor, der ikke lige er kommet en masse videoer ud, som der plejede på et tidspunkt. Fordi at det med lyd og min computer ikke er så god, og den er langsom til de fleste ting, det hakker mig i det. Så den kamp der er i gang. Så jamen det er også det med min gaming, fordi at min mikrofon, der sidder og spiller lige foran computeren, og den er lige oppe i computermikrofonen, og så kan man bare høre det baggrundsstøj, det lyder bare ikke fedt. Det ødelægger bare hele videoen, synes jeg. Men der kommer flere. Der kommer i hvert fald en ny video i morgen. En 1 million pack åbning. Og så vil jeg så vidt muligt prøve at finde ud af det i hvert fald, og så få sparet nogle penge sammen. Måske nødt til at få et nyt fritidsarbejde, indtil jeg får pengene. Men det var i hvert fald lige det. Kæft, der larmer derude. Men ja. Vær klar til videoen i morgen. Jeg finder ud af noget. Jeg skal have et GoPro også til 10k sub special. Jeg skal lave en spørg quack. Den kan muligvis godt komme ud sådan folk, sådan, om snart. Fordi at, der kan jeg bare flytte rundt, sådan til der ikke er noget, der larmer. Men som sagt, nu skal jeg til at slutte af for femte gang der. Det er sådan, når man lige stiller sig op lige foran kameraet, ikke kan redigere eller noget. Så det var bare lige hurtigt for at informere. Der er nemlig rigtig mange, der har skrevet, om jeg har stoppet. Og det er jeg ikke, selvfølgelig ikke. Jeg kunne aldrig finde på at stoppe. I hvert fald ikke før om virkelig lang tid. Fordi det her, det er... Jeg tænker ikke på andet end YouTube. Ikke andet. Når man er YouTuber, så kan man ikke lade være med at tænke på andet. Jeg tænker hele tiden, hvad skal jeg lave? Hvad skal jeg lave? Hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg gøre? Hvordan skal jeg gøre det? Sådan noget. Så det er altså virkelig irriterende det her med, fordi det irriterer mig virkelig det der. Fordi jeg kan også i skolen, jeg tænker næsten hele tiden på det. Men som sagt, det var det, jeg ville informere jer om. Og der kommer masser af videoer. Så det kan jeg godt vente på. Som sagt, en video i morgen, og der kommer nogle flere. Vi ses.